Mit navn er Michaela Fischer. Jeg er 21 år gammel, og jeg bor i København. Lige nu er jeg meget langt hjemmefra. Jeg befinder mig i en by, Mwanza, i Afrika, Tanzania. Jeg har rejst for at skabe et frirum til børn i forskellige grene af Afrikas kultur. I min kuffert har jeg pakket 100 røde næser og 2.000 balloner. Jeg vil forsøge at tage klovnefiguren med hele vejen fra Danmark og se, hvad børnene hernede vil sige til det. Lige nu er vi ankommet til Mwanza og er på vej ned til en baggård med en masse børn, hvor vi kunne lave nogle balloner til dem og klovne lidt rundt. Vi skaber masser af opmærksomhed i hvert fald. Mambo? Lært, hvordan man hilser. Oftest, når man bare kommer forbi folk, skal man... Mambo? Mambo? Boa? Børnene i Tanzania virker overhovedet ikke påvirket af, at deres hverdag er meget ensformig. De griner, og de leger, og de danser, og selvom man spørger dem, hvad har du lavet, og hun svarer, jeg har arbejdet, så smiler hun og danser af glæde. Det er meget inspirerende at kigge på. Indtil videre, der er børnene først meget forskrækkede, når jeg kommer hen mod dem. Det er ikke tit, at de ser hverken en rød næse eller en hvid. Så det hele virker meget overvældende for dem. Men så straks, så man ligesom får pustet det første ballondyr op og ligesom får øjenkontakt med barnet, så bløder de op. Og så synes jeg, det er sjovt og vil gerne være med. Og vil rigtig gerne opleve, hvad det er, der foregår. Sisi tumefurahi sana siku ya leo. Watoto wamefurahi, wamewekewa pua mpya. Sasa watu wote tumefurahi, na wezi ambao tulikuwa tunaangalia huku tumefurahi pia. Watoto walikuwa wengi wa kufurahia, wamefanya mambo mengi mapya pia tumeona, tulikuwa bado tujaona. Wamepulizwa na zile ndogo ndogo za kupuliza na kurukaruka. Basi ni hivyo, pamoja sana. Børnene i landsbyen er mere stille og rolige. De har nemmere ved at acceptere, at man kommer hen til dem. Hvorimod børnene i storbyen er så vant til, at man skal råbe højst og presse mere for at være sikker på at kunne få et ballondyr. Derudover så er børnene i storbyen også meget tilknyttet til deres mødre, som jo også tigger en hel del. Vi sidder lige nu på restaurant Kuliana i Mwanza, hvor man serverer pizza, og der går alt overskud til gadebørn her i byen. Det er et super fedt koncept, og vi har planlagt her senere at skulle tage hen til der, hvor gadebørnene de er, og lave nogle ballondyr til dem. Vi er ankommet til gadebørnshjemmet. Det er et helt fantastisk initiativ, hvor fattige gadebørn kan få en uddannelse, kan få tøj på kroppen og lære, hvilke rettigheder de rent faktisk har. Deres hovedbudskaber er, at alle børn har ret til at lege, har ret til at lære og har ret til at blive hørt. Gadebørnshjemmet tager selv ud i gademiljøet og finder børnene, som de så tager til sig. For børnens egen sikkerhed har vi aftalt ikke at nævne navnet på stedet. Mimi naitwa Happy Gadson Baragai. Nafanya kazi kama afisa ustawi na mlinzi wa haki za watoto. Tumefurahi kuwa na nyie. Pia tumefurahi kwa michezo ambayo mmeleta kwa ajili ya watoto. Watoto wamefurahi na wameipenda, na tunawakaribisha tena siku nyingine. Karibuni sana. Lige når jeg træder ind ad døren, virker børnene meget velopdragende i forhold til de andre gadebørn, vi har stødt på ude i storbyen. Men da vi først er kommet i gang, går der ikke mere end 10 minutter, før børnene giver slip på den pæne attitude og deltager 100% i legen.
Inden vi tog afsted, havde jeg et ønske om at besøge børn på nogle af de lokale hospitaler. Jeg mener, at det er dem om alle, der fortjener et frirum med leg. Det lykkedes os at besøge en lille børneklinik i midten af Mwanza. Vi står her i hospitalet Sekotuti i Mwanza by og skal ind og være sammen med nogle af patienterne på børneklinikken. Og vi er lige blevet fremvist til. Lige nu er det besøgstid, så der sidder masser af familie og venter. Og har ikke så stort, men har masser af grønt og har så super fint ud. Det ser også ud, som om de har en rigtig hyggelig legeafdeling til børnene, så det ser ud, som om de har rigtig fine forhold. Børneklinikken var opdelt i 6 lige store rum. På døren stod der, hvilken sygdom børnene i rummet havde. Der var for eksempel rummet for børn med malaria, for børn med diarré og for børn med forbrændinger. Det varierede, hvor mange børn der var i hvert rum. At komme og være klovn på et hospital her i Tanzania var en enormt stor oplevelse. Det var spændende at se både hvordan at hospitalet var i forhold til, hvordan det er i Danmark, men også spændende at se, hvordan at mødrene ligesom opvartede om deres børn. Det er ikke, man får ikke mad betalt af hospitalerne hernede, så de havde selv konkurreret og sad med deres mange forskellige gryder med fisk og bønner og ris, som de havde givet deres børn. Så bare det at træde ind på et hospital i et fremmedland, og det var ikke en af de rigeste hospitaler, det var en meget stor oplevelse. Børnene på hospitalet er mere tilbageholdende end de andre. Selvfølgelig fordi, at de er syge og er mere svage. De havde mere tendens til at blive ked af det. Men jeg synes, at efter at have måske pustet lidt med pumpen på deres fødder eller deres hænder, så de kunne mærke, at det bare var luft, der kom ud af dem, gjorde ligesom, at de blev mere trygge ved situationen og endte faktisk med at hygge sig helt vildt. Så det var fedt. Organisationens formål er at skabe et frirum for børn, som der har en svær hverdag. Og skabe et frirum, hvor det er, at de rent faktisk glemmer de her svære eller meget ensformige eller meget selvstændige hverdag, som de har, og bare har det sjovt. På hospitalet var der en lille pige, som der sad med sin mor og spiste en lille smule og var bleg. Som da jeg var gået, stod ude på gangen, og vi sad og snakkede omkring, hvad vi havde oplevet. Ligesom også kom ud og får os en rød næse af mig. Og man kan bare se, at hun bliver så glad. Og da vi så ser hende gå væk igen, så hopper hun op og ned og har simpelthen energi til at... Hele hendes krop bare lyser op og har energi til at hoppe, og det var jo helt vildt fedt. I think it's very nice now we receive the gift, and the children, they are happy now because they receive the balloons and the other things for playing, so they are okay. So you are welcome again. Der er masser af skoler i Tanzania, og vi besøgte 2 forskellige af dem. Den første skole var en public school i Bujumbura. Det var en gratis skole, og klasserne var derfor enorme. De var 70 børn i ét lokale til 1 underviser. Der blev ikke undervist i engelsk, og der var heller ikke nok stole og borde til de mange elever. Derfor så sad mange børn på gulvet og fik undervisningen. Børnene var enormt lette at gå til. De ville meget gerne lege og syntes ballonerne var super fede. De havde dog svært ved at deles, og ballonerne røg derfor hurtigt tilbage i posen. Til gengæld kunne børnene være med, når den stod på kongens efterfølger og anden leg, hvor alle var samlet. Børnene var ufatteligt taknemmelige, og de smilte og de gav krammere til mig bagefter.
De sagde endda asante sana, som betyder mange tak på Swahili. Jeg er sikker på, at børnene de vil tænke tilbage på denne dag som et fedt minde. Den anden skole, vi besøgte, var en privatskole i udkanten af Mwanza storby. Vi står lige nu på Montessori School, har taget en Dala-Dala-bus fra Kisesa og er nu her i Mwanza. Og vi skal ind og besøge nogle 5. klasser, der er lige herovre. Lige nu står vi ude inde på kontoret og skaber en masse opmærksomhed, så det tegner godt. Børnene i privatskolen var enormt høflige, og de rejste pænt op for mig, narrede og sagde, "Hello, ma'am." Børnene blev undervist på engelsk og kunne derfor let kommunikere med os. I privatskolerne bliver mange af børnenes skolegang doneret af organisationer, som f.eks. Børnefond. Udover at være en engelsktalende skole, skulle privatskolens elever alle bære skoleuniformer. Uniformer er dyre, og det er derfor ikke alle børn i public school, som havde råd til det. Mødetiderne i skolen var også forskellige. Et barn i en privatskole har undervisning fra om morgenen, hvorimod et barn i public school møder senere, for at kunne hjælpe derhjemme med de morgenlige pligter. Privatskolens børn var mere tilbageholdende og var svære at få med i legen. Privatskolen har stramme skoleregler, og børnene er undervist i, at leg ikke foregår i klasselokalerne. Derimod er børnene i public-skolen ufattelig udadvendte og meget nemme at lege med. De blander gerne undervisning og leg. Der er en stor respekt i privatskolen. De rejser for mig, holdt umiddelbart ikke øjenkontakt, og de viste stor høflighed. I public-skolen var børnene ikke sky for hverken øjenkontakt eller leg. Børnene på begge skoler narrede dog pænt til mig, men det tror jeg mere en generel ting i Tanzania. Det er nu cirka 2 måneders tid siden, at vi kom hjem fra Afrika i Tanzania, og jeg husker stadig tilbage på det, som er noget af det fedeste, jeg nogensinde har oplevet. Ikke nok med, at vi kommer helt vildt tæt på børnene, så boede vi også i midten af den tanzanianske kultur. Jeg kan stadig huske, hvordan jeg sad i flyveren og var helt spændt på at se, hvordan børnene de reagerede på ballonerne og på den røde næse. Og heldigvis så var børnene enormt taknemmelige og var ikke bange for, at jeg kom hen til dem. Og de tog så fint imod både ballonerne og næsen og de fede lege, så det var heldigvis rigtig vellykket. Jeg havde ellers forberedt mig vildt meget. Jeg havde skrevet sider ned omkring forskellige ordløse lege, man kunne lave med dem, improvisationer, eller hvordan man ligesom skulle gå hen til barnet. Jeg kunne ikke bruge noget af det, for det, der egentlig virkede allerbedst, det var bare at gå et sammen med barnet og lade legen komme af sig selv. Nu er organisationen kommet så langt, som den er, og jeg ser den helt sikkert blive større. Jeg ser i fremtiden endnu flere rejser, endnu flere klovne og selvfølgelig endnu flere glade børn nede i den tredje verden. Jeg vil ikke sige, at vi gør en længerevarig forskel. Jeg ved godt, at jeg ikke sidder her og kan sige, at jeg redder verdenen. Men måske at jeg bare giver dem en oplevelse, som de kan huske på til mange, mange dage fremad. Jeg håber, at jeg skaber et frirum til dem, som de kan glæde sig over. Og så, når hverdagen måske er lidt svær, kan huske tilbage på,